TUI Group er en af de helt store rejseselskaber, som fortsat sælger billetter til delfinunderholdning, hvor dyr bliver holdt under fuldstændig utilstrækkelige og begrænsende forhold. De tjener derfor penge på dyrs lidelser og er med til at holde liv i en forældet industri. Hvaler er store, fantastiske og intelligente havpattedyr, og de er ikke skabt til et liv i fangenskab. Derimod er de skabt til at være i det frie, hvor de kan få tilgodeset deres naturlige behov. Hvaler i fangenskab kan kun eksistere, fordi folk gerne vil ind og se dem optræde. Og TUI har fralagt sig deres ansvar alt for længe. De mener nemlig, det er op til deres gæster selv at bestemme, hvad de gerne vil opleve. Men desværre ved turisterne ikke, at dyrene lider i fangenskab. Så de takker ja tak til at komme ind og se dem optræde. Også fordi, at TUI fortsat bliver ved med at markedsføre det som harmløs familieunderholdning. Men i virkeligheden sælger de billetter til dyremishandling. Derfor skal du hjælpe os med at hjælpe dyrene og få sat en stopper for udnyttelsen af delfiner i fangenskab. Skriv under nu og bed TUI om at droppe delfinunderholdning.